God eftermiddag. Velkommen her på den sociale scene, her på Folkemødet, hvor vi skal snakke om almene boliger, om hvad almene boliger er og ikke er, og ikke mindst, hvordan at man som beboer og folk, der er i områderne, faktisk oplever dem. Det er Boligforeningen 3B og boligselskabet AKB København, der er inviteret til den her debat. Vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. I AKB København ser vi som vores ansvar at sikre, at alle har mulighed for at få et godt hjem. AKB Københavns svar på at hjælpe de udsatte boligområder er ikke at rive 60% af vores boliger ned. Vores svar er i stedet at bygge mere og nye boformer og fortsætte vores gode boligsociale indsatser i områderne. Udover alle de fantastiske boligsociale indsatser, som jeg ikke skal snakke om nu, så prøver vi at løse nogle af problemerne selv. Vi har i de udsatte områder ved at lave en blandet by og skabe en blandet boersammensætning. Som udgangspunkt er vi glade for, at der er fokus og opmærksomhed på de udsatte almene boligområder. Problemet med ghettoloven er bare, at den har de helt forkerte redskaber til at løse de reelle sociale problemer, der er i de almene boligområder. Eller rettere sagt, jeg vil sige, kun i nogle af dem, men det er de områder, man fokuserer på alle steder i pressen, desværre. Fordi vi har mange almene boligområder, hvor der overhovedet ikke er nogen problemer. Sammen med andelsbevægelsen, fagforeningen og højskolerne er der ikke nogen tvivl om, at vi, den almene boligbevægelse, har været afgørende for opbygningen af Danmark. Så hvis jeg nu med min jyske baggrund så siger, det er godt nok lidt træls, at ghettoplanen stiller et spørgsmål. Er det i virkeligheden sådan, at vi har et problem i os selv? Det kan godt virke sådan nogle gange, når løsningen af et parallelsamfundsproblem, det er, at vi skal fjerne almene boliger, så områderne er gode at bo i. For mig er det faktisk omvendt. Den almene sektor er en helt central del af løsningen på velfærdssamfundets udfordringer. Jeg har fået lov at fortælle, både komme ind på sådan nogle helt konkrete eksempler, men også prøve at give jer et lidt mere overordnet perspektiv om, hvad det er, vi arbejder med ude i vores afdeling. Jeg kommer til at have tre rigtig, rigtig vigtige budskaber, så hvis I ikke hører andet, så håber jeg, at I vil høre dem. Det ene er, at vi løfter området sammen med beboerne. Vi gør det ikke for beboerne. Det andet er, at vi tænker boligområdet som en del af den omkringliggende by. Det er ikke et lukket område om sig selv. Og det sidste er, som Iris også sagde, vi gør det ikke alene. Vi gør det altid sammen med andre aktører. Udgangspunktet er jo, at vi har de her gode boliger til folk. Det er det første, man tænker. Men der er jo så mange andre, lidt mere skjulte ting i at bo almen. Og det er jo blandt andet det her med, at man får et fællesskab, og man kan blive hørt, og man har nogle holdninger, som folk gider lytte til, og man kan få indflydelse på der, hvor man bor. Jeg tror ret meget på beboerinddragelse i en nærmest ekstrem grad. Altså, da vi kom på ghettoplanen, så satte vi os jo et eller andet sted ned og kiggede på hinanden og sagde, hvad fanden gør vi? Altså, det her, det kræver på en eller anden måde en alvorlig samtale, fordi den her plan jo, i modsætning til tidligere, har nogle potentielle fatale konsekvenser. Så vi satte os ned og sagde, hvad gør vi? Og det kunne vi faktisk ikke løse selv ved at tale sammen i bestyrelsen, så vi besluttede os for at prøve at lave nogle processer, hvor vi i langt højere grad kom i samtale med beboerne. Og et eksempel på det, det er, at vi har lavet nogle lytteworkshops, nogle kaffemøder og forskellige ting, og hvor folk har kunnet komme ud med deres frustrationer eller behov eller mangler. Så vi ligesom også har forsøgt at give indflydelse ud, men vi har også selv brugt det som sådan politisk retningsgivende i forhold til, hvad er det, beboerne har behov for. En af pointerne med det er, at i og med, at det er beboernes egne ønsker, der på en eller anden måde er blevet bragt i spil i det her, så er der også en væsentlig større chance for, at forankring rent faktisk mødes, eller forankring sker, og det kan blive det mødested, vi håber på og drømmer om.